Hvordan ser det der ud? Hvad synes I to? Det er helt fantastisk. Det er så flot. Det er så flot, at... Eller Jens? Okay, det er Jens tur. Nej, Jens, vi har knoklet for at lave den her. Det er så flot. Okay. Jeg har lavet det hele. Okay, prøv igen. Og det er bare lige hurtigt mig og Jens her. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Altså, lad mig tænke over, hvad kan Emil og I bakse ud derinde. Snæve. Okay, lad mig se her. Kan Rutner, hurtigt interview. Det er rigtig flot. Hvordan går det her? Hvordan går det med det her? Det går godt. Optag op. Ja, det går rigtig fint, siger han. Hvordan går det? Det går godt. Nej, sig lidt højere. Jeg kan køre dig. Det går godt. Det går elendigt. Og lad mig lige se boksen her. Bedre end jeres. Og her er den, der skal Det er boksen. Jeg har noget til. Og her er I bak, der skal sidde. Jeg har noget til for jer. Prøv her. Det er så smukt, at min lillebror vil dø. Bare se det. Der er sugemøs. Der er sugemøs. Lad os se jer sammen her. Her er Jon. Her er Tobias Nielsen, min gode ven. Her er Agnete. Emma. Emil. Tobias. Mød. Her er drengene I bæk. Mød. Sådan. Mød. Her er drengene. Han tror, han er noget. Han vil banke mig lige om lidt. Men jeg er ikke bange for. Jeg kalder bare på det. Stop lige derhen. Kill ham. Må jeg ikke ligge derinde nu? Hvad så godt dramatere hen på kameraet her? De hold. Her ser vi Adam. Hvad så det her? High five. Vi filmer hinandens kamera. Er det rigtigt? Men du er ikke særlig køn, vel? Jo. Nej, hvad er det rigtigt? Er I ikke med på, at den bliver her i klassen? Jeg gik over til dig. Nu er jeg med at benplads. Nej, også må ikke få. Jeg forsøger også. Og det her, det var smukke boks med en lille fod inde i. Undskyld, men vil du gerne lige fjerne det der smukke fod? Ryk dig. Se, her kommer min fod. Smukke fødder. Smukke fødder. Smukke fødder. Smukke fødder. Det er en kæmpe kasse. Se! Lad os kan være dernede. Det er fuldstændig fantastisk. Hej. Jeg giver fingeren. Hvad så bare kører den med klatten hele anden? Du glæder dig vist rigtig meget til, at der kommer en mand. Vi bygger høj indtil vi brænder den på bålet. Værsgo, Jens. Du går hen lige og går hen gravid. Emil, du vinder! Der skal brænde på bålet. Jeg kan lige få et kebab. Emil, du vinder! Så hjælper de to piger her med at få hende op. Og en dreng. Mig. Jeg skal se her, hvad der sker. Nogen retter den. Jeg skal se, om jeg kan være med. Jeg vil se, om jeg kan være med. Nu kommer vist lige en ekstra rekrut. Jeg tror ikke, man kan lægge ind i den. Jeg kan prøve. Yeah! Jens, du ved godt, hvad skal jeg? Du boller en mand gravid. Vi ser, om vi kan være to derinde. Jeg skal bare lige have skoen af. Emil, hvad du ved? Nej. En af gangen. Nu vi ser, om vi kan. Jonas! Jeg holder om jul. Bak, du ikke lægge noget. Nej. Jeg skal lige optage. Hvordan går det, min gode ven? Det går rigtig godt. Hvordan går det? Kom her. Du der, prøv at komme her.
Her ser vi Tobias rytmer. Han tror, han er noget. Og nu lægger der en baby ned i mors gravide mave. Må jeg ikke noget? Ja, der står skam! Nej, de var tæver. Hey, giv mig min mobil. Hjælp! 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 Skal vi lægge den tilbage? Læg den hen til damerne. Og damerne. Og vi siger fedt damerne. Kom med den mølle. Det er den smukke kasse uden nogen i.